alle de produktioner, jeg har lavet, det er den her forestilling, man får mest reaktioner fra publikum fra. Ja, det er helt vildt. Der er bare et eller andet kærlighedsbånd til den her historie, tror jeg. Ja, det må være lidt ligesom, altså, når man laver en superhelte-serie. Eller sådan. Ja, ja, altså, måske, ja. Altså, kærligheden til værket er så stor, så det tror jeg godt, man kan sammenligne det. Derfor skal man komme ind og se. Jeg tror, det bliver rigtig dejligt at spille sammen igen. Der er gået 4 år. Og der er alligevel der er sket meget i livet på 4 år. Ikke? Vi har begge to fået børn på 4 år, og vi er begge to blevet skilt på 4 år. Der kan ske meget. Så jeg tror, at man er et andet sted i livet. Og det bliver dejligt at starte derfra, tror jeg. Jeg kan da godt mærke på min krop, at der er gået 5 år. Men det kommer man ikke til, når vi starter til september. Nej. Og det er jo faktisk den kærkommen bonus, man får på den her rolle. Ja. Det er, at man nu bliver høvlet igennem i et træningsforløb. Så man kommer faktisk til at få sommerkroppen til sommer. Ja. Og ikke først ramme den til november, som jeg plejer at gøre.